Hvad er det, skal? De er sådan lidt, hvad er det, jeg har fået på? Ja. Det, jeg tror, de bider dem, tror jeg. De bliver ved med at først om 4 uger, skal jeg. Nej, er de bare mega søde, skal jeg ikke tage fat. Ikke tage fat, ikke tage fat. Oh, ja, hun er meget fede. Ja. Sæt hende ned, sæt hende ned. Gud stikker snart af æg med den der elefant der. Sæt ham ned. Er han vej? Ja. Nej, de er bare så søde, skal jeg. Hvorfor kan jeg ikke komme? Sæt hende ned. Den har hjemme en lille hule. Så, nu vil jeg også have hende. Nu skal vi kun af, ikke tage fat. Nu er vi kun. Ikke tage fat, skal jeg. Jeg er bare ham. Kommer du herovre og søger produkt til halsbåndet af mig? Ja, men vi behøver ikke holde dem alle sammen, skal vi? Nej, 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 nej. Nu stopper vi. Nu ærer vi kun. Det er deres legetøj. Nogle gange er det, at når de vender lidt på ryggen, så kan de ikke lide det vel, mor. Nej, det er rigtigt. Det er ikke altid, de kan lide det. Så hjælper jeg dem lige. Ja, så godt du hjælper. Åh, nej. Så lige pludselig vandet, og så sagde de, så fik de hende jo selvfølgelig ind for at skulle fjerne, når der var bare skåret ny ud også, som jeg fik, så det måtte jeg også tage. Så, men jeg er lige i bolig nu, dog siger du godt, at væske meget lang tid.